aften og rigtig hjertelig velkommen til Angora by Night. Jeg hedder Rune, og hver onsdag aften der skal jeg sende tv afsted til dig her fra det her studie af. I aften der er det med indslag, som vi plejer at have, og så er det med en ny feature, som hedder Hvad fanden er det værd? En lille service, som vi laver til jer seere derude, hvor en almindelig dansker kommer herind i studiet og får vurderet gamle ting og sager. Er det noget værd? Kan man tjene penge på det? Og til at hjælpe mig med det har jeg i aften antikvitetshandler Helge Tørnes. Ind i stuen. Velkommen til. Men også dus. Ja, sæt dig ned. Ja, det er ikke det noget, du skal sige to gange. Nej vel? Nej. Velkommen til. Antikvitetshandler, fik du sagt, ikke sandt? Antikvitetshandler, ja. Der er nogle gange nogen, der benævner mig forkert, nemlig, og det... Det er antikvitetshandler. Jeg har antikvitetsforretninger spredt ud over hele Jylland. Ja, det har du. Som jo køber og sælger gammel lort. Ja. Ja, der er mange, der gerne vil have af med deres gamle skidt og ravelse. Ja. Og så er der andre, der kan se en værdi i at anskaffe sig det, og faktisk bruge penge på at ligefrem købe det. Og så står vi jo der og hjælper, og er det led, der er imellem køber og sælger i det tilfælde. Lige nok. I Tørnes Auktionshuse. Helge, ja? Du skal hjælpe os i aften. Jeg skal hjælpe med at sætte pris på de gamle sager. På de gamle sager, ja. Jeg kan næsten ikke vente til du får det bragt på banen. Hvad er det? Er det en gammel skulptur? Det kommer vi til hjem lidt, når aftens anden gæst kommer i studiet. Jeg købte en grusgrav i går i øvrigt. Jamen, jeg ved det godt. Ja. Du sagde det til mig i telefonen. Og du skulle fortælle det til seerne også. Ja, jeg har lige købt en grusgrav. Ja, Helge er jo lidt af en levemand. Du gør, ja, hvad du vil. Det kalder du mig jo, Rune. Det, det er ikke noget, jeg selv vil benævne mig som, men altså, man kan da sige, et godt tilbud lader ikke i min næse gå forbi. Lever på steg og champignon, det kan jeg godt lide nemlig. Ja, lige præcis. Og derfor købte jeg en grusgrav i går, hvor der stod en gammel pølsevogn, så det, nå, fik jeg med oven i købet. Oveni? Ja. Både to fluer med et smæk igen. To fluer med et smæk, det er noget, vi kan lide i antikvitetsbranchen. Men du forstår dig på antikviteter, og der skal du hjælpe os i aften. Kom med dem. Er du klar? Ja. Så synes jeg, vi skal sige velkommen til aftens anden gæst, antikvitetsindehaver Lars Elling. Kom Lars du herind, Lars. Kom lidt med dig nu. Der har vi den. Velkommen til. Lars Elling. Helge, Lars Elling. Sæt dig ned. Sådan der. Lars, du er her i studiet, fordi du er indehaver af en antikvitet. En vase. Ja. Og kan du fortælle lidt om, hvad det er for en vase, du har med? Det kan jeg egentlig ikke, fordi jeg ved ikke en ski om antikviteter, men det er i hvert fald en vase, som jeg købt for 5 år siden cirka. Kommer forbi et loppemarked, ser vasen, ja, prisskilt, står 50 kroner. Så tænker jeg, jeg prøver lige at se, om jeg kan putte den ned. Det hele slutter med, at jeg får den for 15 kroner. Det sker jeg på. Bare sige, det lægger jeg en ordentlig lort på. Okay, ja. Og i dag... Der har du så besluttet at få den vurderet igen. Ja, jeg er sådan lidt i pengeknæb, ikke også? Så tænker, hvis jeg kan få nogle knast ud af en. Jeg synes alligevel, den er tuegrim. Jeg giver ikke, kan den stå derhjemme. Nej. Så kan jeg lige så godt få nogle penge ud af en. Ja. Og hvad regner du med at få ud af den? Ja, et par tusind ville da lune rimelig godt. Et par tusind? Jamen, det er til at betale gæld af på, fordi jeg har betalt for en rimelig dyr operation, jeg har fundet lavet. Nå, okay. Hvad er det for en operation? For at lave pikken lang. Okay. Så... Der kan man se. Jeg var over i Asien og lige få dobbelt svaberen. Nå! Så du rigtig kan svinge rundt med den? Lige præcis. Ja. Men jeg synes faktisk bare, vi skal komme i gang med den lille vurdering her. Ja, lad mig se på det. Og hvis jeg giver vasen over til dig, Helge, passer du godt på den, ja, ikke også? Ja, på den, ja, det kan du. Så kan du lige få et par minutter til at sidde og kigge på vasen, og du kan vente i spænding herovre. Jeg kan afsløre allerede, den i hvert fald er steget. Et klødt lige. I mellemtiden, så snupper vi lige aftens første indslag. Nej. Du skal flytte det herop. Læg der. Jeg kan ikke ligge der. Så falder den af. Men så lægger du den herop også. Så kan den komme derop på. Så tager den fat der. Nej, du kan slippe fra den, Milton. Der kan den godt stå. Der kan den godt stå. Skal vi holde en pause? Vi er ved at flytte bordet jo. Det skal hjem til mig. Det skal hjem til Milton, fordi der er fiskegilde derhjemme senere i dag. Kommer hele vores familie. Ja. Hvor har I fanget fisken? Hør nu efter, dem har vi fanget hjemme i Milton, til min sø. Vi har fanget dem ude i min sø, ja, hvor vi bor.
Så lossede vi lige min nosse ud over kanten af båden. Så fangede vi dem med nosserne? Milton. Så da jeg hørte nosserne op igen, så var det fuld af fisk? Så var det fuld med fisk på. Skal jeg lige ordne den her? Jeg kan ikke lige ordne det. Hvad pide. Ja, nu sidder de godt. Tak for at have pide. Ja, de er lange, som bare fanden i helvede, Milton, nosser. Så slæver de hen ad bunden, så fisken de elsker den duft og den smag, de har. Så hiver de, så hænger de sig på. De hænger så fast i hårene, fordi det er sådan nogle stride hår. Ja. Det virker som kroge. Klæder det der? Ja. Skal lige ordne det? Ja. Skal lige arrangere dem. Det er fordi Milton han er orm i nosserne. Ja, det er derfor fisken, de suger den fast. De suger fast til dem. De her nosser, de har fanget rigtig mange fisk. Ja, de har fanget rigtig mange fisk, de nosser. Men det, der er med det, som en anden ting er det, det er, at den gede, der er nede i søen, den vil bide mig. Den bider sig fast rigtig hårdt omkring hans nosser. Når jeg så hiver dem op, så sidder den der og smiler til ham. Men så vil den bide mig. Men nosserne er så kolde, så jeg ikke mærker det. Nu sidder de godt pide. De milter der orm i nosserne, orm som fisken jeg elsker. Hvad skal I så i aften? Skal vi tutte nosserne af fiskene? Koger vi en suppe på deres nosser? Har du aldrig smagt det fisket nosser? Får vi kogte fisken nosser? Får vi sure kartofler med fisken nosser? Ja. Det lyder umiddelbart ret ulækkert. Det er det også. Mm. Men det kan spises. Ja, det kan sagtens spises. Også pide. Vi skal snart på jagt, kan jeg mærke. Ja. Og jeg synes, vi skal snart på jagt. Her i studiet der er blevet vurderet på livet løst. Lars Ellings vase her er under skarp lup af vores auktionshandler og valuar. Helge Tørnes og Helge. Helge Tørnes, ja. Ja, hvis du lige stiller maden væk. Sådan, nu skal vi nemlig i gang igen. Det er vigtigt for en auktionsvurdering, at den ikke bliver gjort på tom mave, og det har jeg ikke fået noget frøst endnu. Så jeg tænkte, lad mig tage lidt af makrel med. Og det gjorde du så. Er du blevet mæt, gamle as? Det håber jeg. Nu skal vi i gang med det. Du har siddet og kigget på vasen her. Jeg har ikke gjort andet. Min blukke har stået uafbrudt på den. Jeg har nærmest ikke set mig omkring. Det er første gang, jeg ser dig i flere minutter jo. Nej. Det er godt, Helge. Ja, ja. Du snakker. Ja. Helge. Nu er jeg. Hvad er vi nået frem til ja, her? Det glæder jeg mig meget til at komme frem til at fortælle, også at fortælle Lars. Ja, præcis. Du er klar til at høre det, Lars. Lars er nervøs, kan jeg se. Det er jo egentlig spændende for dem. Ja. Ja. Det er lidt penge, det, hva'? Det er altså, for, bare, lige for, bare lige for at summe op her for seerne. Det er altså en vase, som du købte for 5 år siden til 50 kroner. Vi nu skal... Han fik det brudt ned i 15 kroner. Det var faktisk det, der var så talentfuldt. En lille bitte Lars. Ja. Som vi nu skal have fundet ud af, om er steget i pris. Lige præcis. Fordi jeg har nemlig siddet og kastet et blik på det gamle kinesiske mønster, der findes på denne verden. Og det fik mig allerede der i den tankeretning, at der har vi noget, værdi, der hentes der allerede. Okay. Det lyder spændende. Og det betyder, at vi allerede der faktisk er over 100.000. Allerede 100.000? Der, jamen, det stopper ikke der. 100.000 kroner? Ja, ja, det stopper ikke der. Nå. Fuck, mand. Spar på lykkehusen, Lars Elling. For jeg kan sige dig, da jeg kiggede den værelse i bunden, der fik det, og du kan høre lyden her. Halli, hallo. Så plejer jeg lige at sige det ned i den, ikke også? Jo. Der, hvor vi ender. Ja. Vi er oppe om... Vi er faktisk oppe og runde 3 millioner. 3 millioner? 3 millioner gode... 3 millioner. Gode sunde kroner. Danske kroner? Ja, lige præcis. Tager I pis på mig her, eller hvad? Er det sådan et eller andet fup? Ikke mig. Nej, det er ikke fup. Nej, overhovedet ikke. Jeg kigger en til en på den. Jeg er bare lidt lamslået. Jeg synes, det lyder af mange penge. 3 millioner? Ja, det er det, jeg siger til dig. Det er siger ikke... du, at hvis jeg sælger den der... Så står du med 3 millioner gode danske kroner i lommen. Jeg kan ikke lige omsætte det. Det lyder sgu vanvittigt. Hold da kæft, mand! Wow! Jeg tror, Lars er meget, meget glad lige nu. Er det rigtigt, Lars? Ja, mand! Lars er utrolig glad, hvilket man jo godt kan forstå. Det forstår 3 millioner man godt. Kroner. Ja. Det er ikke hver dag, man lige køber en vase til en 50'er, og så ender op med 3 millioner kroner. 15 kroner, husk det.
15 kroner. Det var faktisk 15 kroner, han fik den ned i. 3 millioner. Skal jeg bare ikke lave en ski også der livet, mand? Ej, okay. Præcis, ja. Men jeg tror, vi er nødt til lige at få slået fast, hvad det er. Ja. Jeg kender den fornemmelse der. Den, du skal lige sætte den lykkerus, det er at sælge noget med så stort fortjeneste. Ja. Ja. Fordi jeg tror, der er mange, der sidder derude og godt kunne tænke sig at vide, hvad er det, der lige præcis gør den her vase så utrolig meget værd? Hvorfor fanden er den det værd? Hvorfor er sådan en vase af 15 kroner værd for 5 år siden, og nu i dag er oppe på 3 millioner værd? Ja. Jamen det kan jeg også godt forstå, som jeg skitserede før. Der har vi jo gør med mønstret her. Det er jo faktisk, ja, det er jo faktisk det første, der er, at man kaster et blik på. Så ja, det handler om at se, hvor meget. Jamen hvad anslår man det dets værdi til at være? Det er der, jeg siger, der er vi faktisk går over 100.000 allerede. Ja. Det har du sagt. Ja, og så er der den anden specielle ting, at når du kigger i bunden her, Rune, ja, og også dig, Lars Elling, så kan du se her, at den ovale form... Hvad helvede laver du, mand? Det var faktisk ikke lige... Ja, det var et surt opstød, der fik hånden til at... Hvad helvede laver du, mand? Prøv lige, sæt dig lige ned, sæt dig lige ned. Det er jeg frygtelig kildt. Hvad fanden laver du? Sæt dig lige ned. Det er jeg frygtelig kildt. Hvad fanden laver du smerten, mand? Sæt dig lige ned. Det er den slags ting, der sker. Hey, du skal ikke slå ham. Nej, du skal ikke slå ham. Det skal vi lige have styr på, det her. Fanden, mand! Ikke super heldigt. Vi nupper lige et indslag, så er vi tilbage lige om lidt. Ja, det må jeg. Helvede, mand! Kis, pus. Jeg er ikke som de andre. Jeg er en, du kan stole på, når du mindst venter det. Hej, jeg hedder Kis, pus. Skal vi lege, tage fat eller skjul? Hej, jeg hedder. Jeg tror, du fik fat i det første gang. Men jeg kan også blive vred og skælde ud og løfte fingre og væse hals og væse klør og skælde ud og sige fra. Ja, siger fra næsten hver dag, også når du mindst venter det, så er det sagt.
Ja, velkommen tilbage her til studiet, hvor vi for lidt siden havde et lille uheld, tror jeg, hvis roligt vi kan sige. Ja. I ved, mand. Det var skæbnen, der lige spillede et uheldigt pus. Ja, det var det godt nok, Helge. Ja, det var lige en tredje hånd, der lige kom ind over. Lars Ellings vase her, som lige var blevet vurderet til 3 millioner kroner, var så uheldig at få en tur på gulvet, da Helge tabte den. Det ved, mand. Vi har fundet noget kontaktlim til dig, Lars, og du har nu fået den... Jamen, der er stadig hul i alt muligt. Få den limet igen. Hul i bunden og alt muligt. Jeg synes, det ser rigtig flot ud, det der, Lars. Jeg synes også, det er blevet fint taget i betragtning af, at den var i 1000 stykker. Det må jeg sige. Lad mig kigge på den. Ja. Ja. Lad mig se på den igen. Lad os prøve at få den vurderet en gang til, Helge. Lad os få den vurderet igen. Det er slet ikke skidt, det her, Lars Elling. Det er meget, meget flot limearbejde. Og mig den der. Det som det ligner, det er den græske limestil, det her. Hold nu kæft. Den måde, man limer på. Prøv at slappe lidt af. Nu skal vi lige, nu skal vi lige høre her. Hvad siger du så, Helge? Det jeg umiddelbart vil sige, det er, at vi er oppe på. Selvfølgelig, den er ikke der, hvor den var før. Nej. Det er da klart. Men den er faktisk på 2,5 millioner kroner. Cirka der omkring. 2,5 millioner? Det er jo pis. Jeg tager ikke pis på dig et eneste øjeblik. 2,5 millioner? Stadigvæk? Ja, 2,5 millioner. Det er klart, den har tabt lidt i værdi. Det lyder af meget for en vase, der har været på gulvet. Det er i hvert fald en lykkelig slutning på et ellers... 2,5 millioner, mand. Jeg får lige et, hvad er det, du et brev ind ad døren her. Det er bare timon, jeg kan bare knip med, okay. Den køk, mand. Lars, jeg tror lige, du skal komme herover til bordet. Hvad så? Vi har nemlig lige modtaget en meddelelse fra Dansk Antikvitetsforening, som har ringet ind til udsendelsen. Det viser, at der har været telefonstorm. Og nogen, der er altså noget, en hel forening her af danske antikvitetshandlere, der påstår, at du er en fupmager, Helge. At den her vase, den ikke er meget mere værd end en flad 50'er, efter den har været på gulvet. Nu skal jeg til at... Tag pis nu. Nej, det gør jeg ikke. Det er en meddelelse, vi har fået her for ganske få minutter siden. Nu skal I lige... Lars, sæt dig lige ned. Lars, vi kan få programmet. Du har ødelagt det hele, mand. Du skal tænke på, at du stadig tjener 35 kroner. Jeg stopper min lange pik ned i halsen på dig. Nej, det skal du ikke gøre. Jeg må ærlig indrømme, at jeg tror, jeg opgiver her. Forbandet idiot, mand! Ja, nu skal du sgu lære ham være, ikke? Jeg havde en aftale med en færge, der skal... Du går bare ingen steder, mand! Jeg synes, at du skal smutte. Nej, bliv her, Lars. Smager det, mand! Og sådan kom vi så igennem aftens program. Ikke helt så heldigt, som jeg havde håbet på. Men vi er tilbage igen i næste uge med mere tv her fra Angora by Night. På fredag, der kan du se alt det bedste fra ugen på DR2. Vi ses. Hej hej.